Der er lavet nye regler om ansøgning og vejledning til ungdomsuddannelse, og det betyder, at rigtig mange af jer, der er forældre til en elev, som er uddannelsesparat, skal sørge for, at jeres søn eller datter får søgt til en ungdomsuddannelse. Jeg har sikkert modtaget sådan et postkort hjemme i postkassen, så I allerede ved, hvad det går ud på. Videoen her den henvender sig nemlig præcis til jer forældre, som har elever, der er vurderet uddannelsesparat i deres 9. eller 10. klasse. Og der er det jeres ansvar, at de får søgt en ungdomsuddannelse efter 9. eller 10. klasse. Til jer forældre, der har elever, eller børn og unge, som er ikke uddannelsesparat, ja, så er det jeres UU-vejleder på den skole, hvor jeres søn eller datter går, som har ansvaret for uddannelsesplan og for ansøgning. Hvis du er forældre til en ung, som er erklæret uddannelsesparat, ja, så skal I ind på www.optages.dk og foretage ansøgningen til en ungdomsuddannelse. Og det kan både være en gymnasial uddannelse, en teknisk uddannelse, en handelsuddannelse, men det kan også være en 10. klasse, og også hvis man skal i 10. klasse på en efterskole. Det er jer forældre, der har ansvaret for, at den er udfyldt helt korrekt. Når I skal ind på Optages.dk, så er det vigtigt, at I har jeres NemID, og I har jeres søn eller datters uni-login. Det er også rigtig vigtigt, at I sidder ved en computer, for I kan ikke lige her bruge en iPad. Deadline for ansøgning er 1. marts. Det betyder, at i januar måned, der skal jeres søn eller datter ind på Optages.dk og angive, hvilket uddannelsesønske de har. Når der er tilkendegivet et uddannelsesønske, så gør UU-vejlederen det, at de uddannelsesparat vurderer jeres søn eller datter. I får sikkert allerede i en snak med vejlederen eller med skolen et præg om jeres søn eller datter er uddannelsesparat eller ikke uddannelsesparat. Det er vigtigt, at I går ind på Optages.dk og inden 1. marts får underskrevet ansøgningen med jeres NemID. Det er nok, at en af jer forældre skriver under på ansøgningen. Hvis en unge er i tvivl om, hvilken ungdomsuddannelse man skal vælge på, for der er mange veje, der kan gå gennem ungdomsuddannelsessystemet, jamen så er det en god idé at bruge hjemmesiden, der hedder ug.dk, hvor I kan finde flere forskellige værktøjer til at søge rundt i uddannelsesviften. Unge har også mulighed for at få individuel vejledning på e-vejledning. Så hvis I har brug for hjælp i forhold til vejledning og hvad der kan lade sig gøre, hvilke muligheder der er for jeres søn eller datter, så er det helt oplagt at kontakte e-vejledning og bruge deres råd. Hvis I har tekniske spørgsmål i forhold til Optages.dk, når I sidder i det, så skal I kontakte Unices hotline på det telefonnummer, I kan se. God fornøjelse.